Ja, ud af de mange sportsgrene, jeg har kommenteret, der må jeg sige, der har jeg været, øh, været heldig at kommentere noget, som var så mærkeligt, så jeg simpelthen ikke vidste noget om det i forvejen. Ikke engang vidste, at det eksisterede. Det, øh, det, var meget specielt. Den vildeste ting, det må siges, tror jeg, at være, være balancegang på, balancegang på øh, træstammer, Ligesom man ser på tegnefilm. Man tror simpelthen, det er løgn, men der står nogle store mænd og står og balancerer på sådan en træstam ude i vandet, ude i en kanadisk skov. Det var altså ret mærkeligt for mig at se, at det faktisk eksisterede på kon konkurrenceniveau. Og motorsav på tid er jo også lidt specielt, synes jeg. <laughs> Sådan, som sportslig højdepunkt må jeg sige, at, at, det jeg har fået lov til at kommentere, der var jeg så heldig at få lov til at kommentere OL-finalen i basketball i 2006 mellem det amerikanske Dream Team, efter de ikke havde vundet et par gange mod et spansk hold, der var verdensmestre, og det blev en helt, helt forrygende finale. Det, på trods af, at jeg er meget volleyballmand, så var det faktisk den suverænt største sportsoplevelse, jeg nogensinde har, har prøvet at kommentere til. Ja, nu kommer jeg så fra volleyverdenen, og det har jeg, selvom jeg ikke er så høj, så har jeg spillet ret meget volley, men startede egentlig som, som badmintonspiller, hvor jeg også var lige op omkring noget elite-niveau og har stået rigtig meget på ski og været skilærer. Og, så jeg har været godt rundt omkring, har også været surfpump i nogle år og noget. Så det, det, har været rimelig alsidigt, men, men ret mange ting i hvert fald. I volleyball, der er, som i fodbold, der er manges favorit Brasilien. Og det er vel også min favorit. De spiller simpelthen noget guddommeligt. Både beachvolley og indendørsvolley. Og endda fordi også, det er ikke kun de her to-meter-folk. Det er ikke kun kæmpe store folk. Det er nogle små, meget tekniske spillere, som virkelig kan det hele. Dem kunne jeg godt tænke mig at se en OL-finale igen. Og de mødte USA sidst. Jeg vil sige, om det lige er USA eller nogen andre, det, det er svært at sige. Men et brasiliansk hold i en OL-finale, det glæder mig rigtig meget til at se. Og jeg tror også, de kommer der til. De har virkelig et sejt hold stadigvæk.